Halløj, og velkommen til skoftgaming.dk. Det har været kæmpe skoft i dag. Og vi er blevet carried rigtig, rigtig meget af Saki. Og jeg har været nede og ligge rigtig, rigtig mange gange. Det føler jeg godt kan lide. Jeg synes, det er mere behageligt at ligge ned, end at skal til at stå op og løbe og bygge og alt muligt. Så meget nemmere bare at ligge ned på jorden og slappe af. Så skal man ikke lave så meget. Eller dø helt, og så skal man faktisk slet ikke lave en skid, fordi så bliver man bare brødet rundt i lommen og sådan nogle ting. Det er rart. Ja. Jeg har været en bot i dag. Kæmpe bot. Jeg død rigtig mange gange. Det har været skoft. Så har jeg carried vanvittigt meget. Jeg tror, det er meget en god opsummering af det hele. Så det får jeg nogle clips af her. Jeg har en pænt dårlig landing. Jeg tror, jeg lander herude. Ja, det gør også. Så tænker jeg, at jeg lander et andet sted, sådan da jeg looter Spekto. Han er på min bord. Han er simpelthen kommet ind i din boks, okay. Er det her din væg, det der? Jeg stikker den. Ja. Jeg har ikke blivet med sådan der. Det er offrer jeg måske lidt for meget for holdet. Han er nok okay low. Det havde du også at se. Og det havde jeg faktisk også at se. Han flopper sammen der. Han nåede ikke rigtigt. Husk, han havde en trap derude, hvor han hvor jeg døde. Ja. Yeah. Godt. Det er godt, at jeg offrer alt mit liv for at få dig op, fordi jeg vidste, at den klotcher du den der. Oh my god, min pickaxe har skiftet farve. Det er jo den her style, jeg har valgt. Skåd game. Nu passer det jo slet ikke sammen, altså. Jeg er tabt. Ja, det er det faktisk. Knocket en. Knocket to. Det er splottet dem begge to. Easy. Knocket din clan. Er det dem, der er tæt på? Ja, så kommer de andre. Lige knocket en. Det er Erik Gaming, det der. Han er nok. Erik Gaming. Så okay, begge gamer er around. Ja, vi giver ham noget hoved på dig. Okay. Nej, jeg fik den der. Ja, det var hans væg. Det vidste jeg ikke. Han prøver at føse mig. RPG. Na. Du kan sende en RPG derover. Ja. Yeah. Kan du ikke også blive næsten alt det der? Jo. Det er faktisk godt, du lytter til mig, det faktisk har virket. Det er big call for kønnegaming. Det plejer altid at få dig dræbt. Ikke denne gang. Oh, healaser. Laseret! Oh, healo. Oh, det er du. Oh, shit. Ej! Han var helt uheldig. Se, det er selvfølgelig uheldigt. Det synes jeg, det er ret uheldigt. Jeg er tilbage fra pause. Hvor kunne hende? Jeg holder stadig pause. Ja, jeg mister mit no-scope. Ja. Der er en, ja, jeg tager den ikke alligevel. Der er en, der er nogen over for et våben i siden af. Ja, hvor kan man holde? Ja. Ej, fucking hell. En er nyt på vejen til den røde lade. Nice. Der kommer nogle flere med mig her. Okay, fat. Bloom. Jeg står fast. Jeg får en shotgun. Selvfølgelig får en shotgun, når jeg får en pistol. Oh my god, jeg... Hej, Isko. Kan du lyde, når du... Jeg fik en pistol, og han får en shotgun. Nej, er der sket nogle gode ting så? Nej, der er ikke noget som helst. Hallol. Er der ikke sket noget? Jo, det er faktisk. Der kom bottle rockets med, så det er faktisk rimelig OP. Bottle rockets? Ja. Det er purest det lort. Forestil dig det værste våben nogensinde. Bum. Forestiller du dig det? Ja. Okay, hvad tænker du på, når du tænker værste våben nogensinde? Når jeg tænker værste våben, så er det sådan en vandpistol. Det er sgu ikke langt fra. Og så sæsonen den er blevet udskudt. Ja. Så det er jo... Man styrer på, hvad det er, de sidder og arbejder på. De siger, det er en eller anden physics-halløjse, de sidder og laver, ikke? Jo, der er en lag med et træ. Der er et eller andet med... Ikke med helt ramme den. Ja. Sådan noget med, når bygninger styrter det, så skulle det se mere realistisk ud og sådan noget. Så ser det rigtig fancy, når du bruger dem. Det bliver du glad for. Det, der sker... Ja, når du kaster den, så...
Skal jeg bare prøve at kaste en? Ja, men du skal synge Katy Perry samtidig med. Det er din regel. Katy Perry, Fireworks, den skal du synge samtidig med. Den tror jeg ikke, jeg kan. Ha. Kan du ikke synge for mig her første gang, så lærer jeg det. Okay. Jeg undskylder. Skulle han blive også perfect nato, du havde set? Nej, jeg prøver at se, jeg rammer ikke engang. Og du holdt bare ud i det hele med den der, ja okay. Og den flyder omgivet vandet, og den rammer inden den. I'm knocked. Nice. Okay, hvad fanden? Low. Nice. Jeg kommer ned. Ramte. Stop. Hit. Ja. Hvor er du i live? Jeg opdagede det godt. Nu står jeg bare her og kigger. Ja, men det er hyggeligt. Er de stadig med fucking båd? Der er en, der sådan går lidt fra. Ja, jeg tror måske, han sidder lidt i den her. Der er en, der vil gerne ind til os. Det er ikke Mads til det her. Og fuck. Ja, det er. Jeg har ikke en SMG, det er lige glemt. Og her kan jeg ikke. Jeg kan ikke gøre min SMG, så begyndte jeg begyndt at bruge en Big Shield. Så må de jo lade mig komme og høre party sådan. Wait, der er en tilbage. Kan det passe? Wait, what the fuck? Hvordan reboot inden? Så er det bare første reboot. What the fuck? Så er det holdet tabt til floppers. De er fucking, jeg er fucking OP. Altså, de må bare stå derude så længe. Altså, hvis du smører den der ting. Han er voldsom af ham. For eksempel, du kan ramme dig op, Isco, hvor han sidder. Du kan se, hvor den sigter. Han sidder lige her, hvis jeg ikke rammer ham der. Men det var ikke så højt. Nej, det var kommer lidt længere ned. Ja, ja, jeg tror, du spiser ham. Gør det. Okay, men det er jo altid noget her. Ja, en tilbage. Ja, den er lige i hovedet, hvor jeg. Den er lige i hovedet, hvor jeg. Nå. Okay, men vi så fejrer vi bare hans død. Du. Det larmer bare endnu mænd at danse, jo. Hold da kæft, det larmer. Han har en rocket. Ja, det var ham. Yeah. Ja, han er fuld liv, ham der. Jeg skyder deres guld. De virkede ikke. Jeg ramte ham 10. Han er skjort. Oh my god, det er så fedt. Et HP. Nice. Fucking dirty, mate. Sådan et tidspunkt der, hvis man lige havde en trap. Han stod bare oven på dit tag og bare holdt i bund. Uden de fuldstændig laserne, for der er et helt hold, der står her. Okay, ja. Jeg tror ikke, jeg kan. De skaller bare. Okay. Kæft, de skaller, mand. Rammer 110, men det er ikke nok. Ja, det sidder bare med. Hej, Hans. Det var også dem, der de var virkelig sendt mod mig også. Det er det, jeg holdt med sniper. Ja. Okay, han vender sig bare rundt og skyder mig lige i hovedet. Nej. Jeg laver ikke andet, bare sammen med vores kolde. Vi skal have speciel hjælp, Isco. Jeg tror både, det ligger en skar, en arv og alt. Ja. Du er fair. Jeg tror på minus. Ja, det gør jeg også, ja. Jeg har en del af de vægge hernede. En vinkel. Ikke en trap. Har en trap. Ja, har du noget af Warhammer? Nope. Nok en her. Ja, det får nok helt op. Ja, der er helt. Det har jeg picket op, ja. Han nok ikke. Ja, nok ham, men der er flere. Isco, hvor vinder vi henne? Ah, hvad? Er målet den her gang, at Psyche ikke skal reboot os? Det er faktisk godt mål, det synes jeg. Jeg har været nede og ligge et par gange, det kender jeg gerne. Jeg plejer altid at være nede og ligge, så. Det er ikke så usædvanligt for mig. Jeg er sgu lige så. Jeg er nede og ligge så meget, som du er i dag. Jeg vil ikke lige.
Ja, jeg har sgu været uheldig, synes jeg. Og dårlig, men jeg har også været lidt uheldig. Jeg har bare løbet bag det, ikke? Kom, godt om det. Åh, fuck, han er inden. Okay. Han er han er 1 HP, ja. Åh, han stod inden min... Jeg kunne komme ud. Den ene gav jeg... cirka 75 ud. Ja, sådan... Åh. Oh. Der kunne altså, på min skærm sikrer den ud af vinduet. Det gjorde den åbenbart ikke. Jeg har iskudskort. Klar, iskud. Han kommer op. Nej, han kan se mig, han kan se mig derfra. Han er ramt ud. Ja, han kan se mig derfra. Han er gode næs. Et andet bold. Oh, shit. En, der prøver at gå hen til trucken. Har de en, der nok? Han nok har med reboot vane. En skaldet hvid. Han har ramt 58 hvid, den ene. Ja, bare prøv at stikke. Ja, tak. Han stikker den bare. Ja, jeg kan måske holde dem væk, hvis de kommer. Prøv at løbe. Han har ramt hvid igen, ham der. En der nok. Er det ham her? Nej. Han er død. Og jeg mat. Det skulle jeg måske... det var ikke sådan, man skulle den rigtige vej. Det er så smukt ud, Isko. En der kommer op. En nok. Nej, jo. Hvordan er jeg ikke død? Han kommer nok af mig, men han kommer nok af mig. Jeg har mange ting her. Fik dem? Ja. De er to der, hvor jeg var. Okay. Jeg mister rigtig mange skud. Det siger vi ikke til nogen. Og sådan andre sniper efter mig, der står bare. Ramte en med en APG. Ja. Jeg ved ikke, hvem af dem det var. Han har en Han er videre, om den anden er spids. Fisken er nok, fisken er nok. Oh my god, de andre der, kunne de ikke lige fuck off? Jeg har 40 mats. Du får lidt af mig, hvor er du henne? Jeg tror, der er to, der er to. Åh, oh, that's... Det er et andet hold, det er ham på det andet hold, okay. Åh, kommer der en Zoe. Når du sidder i busken med en shotgun. Og fra alle shotguns! Ja, han kan stå. Nu rammer det der godt, ikke? Jo. Den står danser ned under. Det er et helt hold, tror jeg. Så der klapper lidt der. Ah, mere skjold. Okay. Må godt klappe ham. Eller det der, det må du også godt. Hvad så? Er du ikke muted? Nej. Jeg er ikke muted. Nej, du er bare helt stille. Ja, det er jeg simpelthen så. Koncentreret. Du er tit koncentreret om at være død. Ja. Nej, så er det nemt tilter I sgu ikke. Det er ikke fun nok, vi spiller med. Vel, du sidder ikke tilter en game, I sgu. Jeg er altid tilter. Okay. Jeg synes, du hopper lidt på mit hoved, I sgu. Nej, det. Er det endnu for noget? Jeg prøver lige at prøve at banke lidt fornuft ind i den. Nå, så skal du hoppe længe nu, tror jeg. Det er også det. Dead me home. Retail row. To the place. Papillon. Kom nu her, så står der over de der... Jeg acer dem, ikke? Altså, det er helt vildt. Det er helt vildt, så godt ja. Det lyder. Det, ej, det er så godt. Det, altså, det... Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor du lægger Fortnite op på en YouTube-kanal. Du burde bare synge. Jeg burde bare synge. Det burde det faktisk. Jeg er en oppe på bro. Nå, vi tog her. Er han nok? Oj, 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 oj. En skaldet, en nok. Der var du gønne. Jeg har tre skud i min shotgun. Han flytter. Han er stille og roligt. Han er lidt... Oj! Han har meget liv. Åh, meget gav, du har troet lang tid. Ja, men vi var helt en anden end Uisen. Der er ikke lige noget i den mobilisten. Han er skadet meget, men han er en mere der. En nok. Den ene er 80 skjold, de er to på. Der er en lige hernede. Han har skjold. Ham har du kun. Han har ikke noget skjold tilbage, hvis du har skadet ham. Jeg er så fast her. Det er ikke mening. Han står udenfor, han står udenfor! Hey, det er hovedet. Du har 1 HP med.
Thank you. Hvordan ramte han dig ikke? Jeg ved det ikke. Prøv at stikke. Han satte en trap til mig. Åh, bare en løbet. Ja, ja, det er fint. I har simpelthen mange traps der med. Jeg tog nok der, vi smadrer lige trappene. Han har det low. Han død. Jeg tror du ikke dør. Vi prøver lige det der. Så er der porten rocket. Rammer det derude? Jeg ved det ikke lige. Jeg prøver lige at se hvad der sker. Jo, det irriterer lidt det. Åh, jeg ramte. Hold nej, jeg fik en! Oh, absolut exploded. Hvad skal jeg få med bolden rocket? Jeg tror, jeg tror, jeg fik ham. Åh, oh, der er en, der lader overfærer ham der. Godt læse ja. Mig. Kommer. Har du? Ja. Yeah. En er skadet meget. Jeg gik ind. Så smart. Der er to mere. Ja, tre. En er begivet muligt sig selv. En prøver ved vibe. Ah, du er så lige gang. Vi kan vibe ind i den boks, der er lige derude. Ja. Yeah. Ja, så. Ja. Bottle Rocket, så det kommer til at være bare på, det kommer til at være at kønne med 1 HP og kæmpe clutch. Så Scuff Gaming igen, eller hvad? Det er det, jeg vil kalde det. Ja. Kom her, oh fuck, okay. Kan du lige chill out, mate? Han nok ham. Nej, Stan står og kigger op på mig østfra. Oh, han nok, okay. Han nok ham oppe. Han er nok død. Okay, det var ikke helt 1 HP, jeg var nede på, men... Ah, det ville ikke... Det var ikke det episke clutch. Ej, det var det ikke. Han er nok. Åh, der er ikke mere. Kom, mand. Okay. Prøv at trappe mig, det lykkes ikke. Åh, fuck. Igen, min ven. Det er jeg ked af, det. Samme en god en dernede. Ja, han har lovet ham, ja. Prøv at kaste nogle næster ned. Han prøver bare at trappe mig hele tiden, han har virkelig lovet ham der næsten der. Prøv at kaste næs. Jeg gør også. Åh, oh, fuck. Jeg er ikke fandme mats. Nej, ham der. Nice. Se, så er vi ude i noget klart lavet HP Kønne Gamings. Ja, jeg fik så ikke lige sidste kill, for min tag skadede ikke rigtig så meget. Sko, han løber den forkerte vej. Isko! Isko! Skider ikke den vej. Hvorfor skal vi løbe ud af zonen? Det kan du altid gøre. Jeg har ikke fundet fisk, altså. Jamen, du må også godt være fri, men så tager vi, alt. Så tager vi bare livet. Nej, så tager vi den her shotgun her. Åh, nej, nej. Hvorfor er det altid isko? Ja. Vi er Gucci. Jeg var sådan nogle dårlige steder eller? Ja, så kan du få det her big shield, isko, som og så har du din flop og alt muligt. Koner og prøver at trap. Hvordan rammer det der mig? Hvordan, når jeg står ud den anden side? Oh my god. Jeg står helt ud den anden side, men så har du været ramt alligevel. Og så spammer du bare 6 bottle rockets, og så er der kæmpe fest. Ja. Sådan der. Og en fest. Det er en fest. Nu en nat. Jeg tror kun det er fordi det er til sidst. Fordi jeg er ret sikker på, at man godt bare kan spamme med sammen. Hvad flere? Hey, HP. Nok. Jeg har 0 mats. Ja, jeg har 10. Jeg har... Oh fuck. Nu går vi noget heroisk, jeg sagde. Det er det big balls. Det er det nemlig. Laser 2 derinde. Laser ikke. Oh, i burger. Burgeren han er laser. Burgeren han er ramt igen. Han er 1 HP, han død. Nice! Den der, boys. Det er best boost player så langt. Ja, det går faktisk meget godt, når vi sidder der. Jeg tror det er først... ikke første gang måske. Men det er de første gange i aften, hvor Isco bliver rebootet, og jeg ikke gør. Vi plejer at føles meget. Der er kæmpe progress. Ja, det er der faktisk. Vandet er perfekt. Ja, jeg kommer til at finde det ud af vandet. Åh, godt, den er god. Der er to sidder der. Der er to bot på dig. Ramte en 10. Ramte en 10 igen. Hvad er muligvis min belt? Perfekt bottle rocket, den der. Han er... Han er... Han er... Han er nok en, ja.
Altså, det er umiddelbart bots, det her. Det er umiddelbart bots, dem her. Umiddelbart? Det er, ja, det er muligvis kæmpe, yber, kæmpe rigtig store bots. Det siger så meget. Og han, okay, han tager bare Bloomfighten op ham der, han bygger ikke. Kan du lige nakke ham? Nå. Ej, sko. Idéet. Han stod til den største bot, for hans. Han bygger ikke, han holdt bare inde med sin AUG, og han læser lidt mere, jeg gør. Man skal aldrig tage en Bloomfight op med en bot, fordi... Nej, man dør. Slet ikke med en AUG. Åh, der er en. Ja, der er hun lige tæt på. Jeg bokser lige også inde her, Isko, det er hyggeligt. Oh, okay, hvor de hoppede bare direkte, okay, hvor. Så kan den der, den er ikke god. Nej, der er også nogen herovre. Nej, de hoppede bare to mand ude på mig. Okay. Yeah, kan jeg få dig med? Ah, fuck. Oh, shit. Det var jeg ikke havde. Nej, det er ikke havde. Nej, det er så også, det er et uheldigt headshot, det der. Ja, yeah, så, altså, jeg ved godt, der var måske lidt væk i vejen, men 47 lige hovedet på dem. Nej, men jeg skulle ikke være nede der, men jeg regnede ikke med, de hoppede ned hovedet på. Jeg gik bare og hyggede mig, og så lige pludselig, så er de bare lige nede i hovedet på mig. Han er knocked. Nice. Der er også, ja, der er også den del under mig. Skal lige ham der. Åh, der er en, men der er boys på den. Åh, han er videre om den. Ja, snak, nok videre om den. Ja. Ninjaen. Bare, okay, nej. Laser en dernede. Ja, ja, jeg tror, du hovedet på mig. God. Det var lidt smart, fordi så kan vi bare sidde og slappe af. Vi behøver ikke rigtig at lave noget, fordi det er bare sagt, at det skal bære rundt på os. Det er bare svært at vinde den her, fordi vi kommer bare ind med lort HP. Jop. Og så er det simpelthen bandis. Okay, jeg skulle måske lige bygge en væg. Det tænker ikke, det var nødvendigt. Fordi hvorfor skulle der være folk lige der? Nej, okay. Cool. Oh my god. Der er en, der gør. Ja, jeg vil gerne have min kroppe ham der. Ah, fuck, han kom herned, hvis. Åh, helvede der. Ej, der skulle du måske have været mine øjne, Isko. Der kunne jeg ikke lige se over. Oh, jeg har sgu været minis. Jeg ramte en nede i marken. Der er en anden, der løber nede. Her er en her med mig. Lige ved siden af et sted, eller også en. Måske går han efter reload. Oh my god, du er død. Hvorfor har han ikke død ham der? Oh my god. I skulle bare alene i går. I skulle være så langt ude i skoven. På den lille isko, der var en lille bjørn. Aldrig har jeg set så dejlig en bjørn. Bjørnen på isko. Isko på... Jeg er ked af, at du ikke ser så dejlig en isko der, men... isko, han er dejlig ude i skoven. På den lille bjørn, der var en lille pels. En hvad? En pels. Aldrig så dejlig en pels. Pelsen på bjørnen, bjørnen på isko, isko på langt ud i skoven. Man kan ikke synge om i det skot. Det så jeg så dejligt en bus. Lusen på pelsen, pelsen på bjørnen, bjørnen på isko. Hvorfor er det egentlig bjørn om på isko? Er det ikke lidt voldsomt? Jo, det var voldsomt. Ja, det gør lidt ondt. Isko, han er død ude i skoven. Hvor står den der hytte der? Han er nok ham i hytte. Han er nok. Han står bare stille. What den er venner? Vildt at stod i verden med det. Der var en, der snipede efter mig. Han, ham her, han havde en gul skar. Den vil jeg rigtig gerne have. Nej, nej. Jeg kommer ikke... Du er ikke her. Ja. Han har ramt før hvid. Ja, jeg kunne ikke sætte den væk der, han nåede på væggen. Jeg blev simpelthen smidt ned og sejle. Jeg måtte ikke være deroppe. Kønne, han er død ude i skoven. Isko, han blev snipet, og det gjorde afs. Han har ramt 100. Jeg kan jo bare stå ude med Isko, han kan bare snipe dig igen, så du ved jo. Det. Hvad er det her for noget? Det er byggekamp, Isko. Au for satan. Witchcraft, siger du. Ah. Nice. Hvor er han henne? Han er op. Det er godt tørt. Det var meningen. Jeg havde to floppers. De jagter mig med en rigtig god shotgun, dem der. Det har jeg ikke lyst til. Prøv at hjælpe dig, men jeg kan ikke se det. Jeg glemmer mat. Tak, Ingrid. Hvad
lad være med at tage min fucking væg først, så er jeg hele tiden oppe. Jamen, skulle du ikke have nogen match. Han har skaldet ham her, men ja, ikke lade match. Han er masser af skjold. Oh my god. Ja, for det er det, man gerne vil. Jamen, det er sådan en bug, det kommer hele tiden. Sammen med ham og på bakken. Og nope, det var flere hold. Jamen, der er en jagt til ham bare. Oh my god. Oh my god. Ja. Wait. Nå, no, han, okay. Der var, det var, jeg troede kun, det var mine bottle rockets. Der er nogen andre, der kastede dem også. Er du en Asia, du ved af? Nå, hej. Der er lige, jeg ikke har nok med til overhovedet bygget noget som helst. Det er vildt. Altså enten blev jeg nated, eller så blev jeg ramt med det sidste tick for en sådan... Ej, det er vildt. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Var det din egen, eller hvad? Nej, for jeg stod... Ja, det kan også godt være. Men jeg synes bare ikke, jeg var inde i... Det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være, jeg nakkede mig selv. Det kan være, at jeg med en Asikon. Det... Lå, lige på. Ah? Ej, nej, du bare lige. Det var bare fordi, jeg... Men jeg forstår ikke, hvordan jeg var her. Hvordan fanden ramte... I don't know. Nok. Au, der er en på. Nej, RPG. Prøv sådan, jeg kan vise gå op. Hello. Oh my god. Ja. Det er godt. Han er død ham herude. Nå, han er dyb. Han tog en medkit hernede. Ej, så er Benny Grammer den trap der. What? Det er min trap. Der var ude i stormen måske. Nej. Yeah. Han stod. Jeg er nødt til at sætte på, at han har noget raw heal her med. Der er en oven på mig, og jeg har kun en fairness. Ja. Ja, du ved. Hvad? Ej, vi havde en... Han hopper ind i min box! Hvorfor er det, jeg ikke har en trap der? Han hopper bare direkte ind i min box. Han overramte en. Hvorfor er der en der? Oh, what are you doing, mate? Ja, det forstår jeg simpelthen ikke. En tilbage. Nej. Er du heldig? Ja, det skulle jeg virkelig. Det er jo heldigt. Men kunne du ikke også... Ja, du kunne nok se ham, når du så blå der. Ej, det var... Jeg kunne helt se, at jeg blå, nå, ja. Ej, det var lidt...